CleanCare er Danmarks mest vidende rengøringsgrossist. Vi tillader os faktisk at kalde os rengøringsnørder. Vi har til huse i Aalborg, hvor vi både har lager og administration. Og derudover har vi sælgere, som kører rundt i hele Danmark. Vores kunder, det er alle former for erhvervsvirksomheder, som har en udfordring inden for rengøring. De største segmenter, vi arbejder med, er rengøringsselskaber, uddannelsesinstitutioner og restauranter, caféer, hoteller. Arbejdsmiljøet er alfa og omega i CleanCare. Det skal være rigtig sjovt at gå på arbejde, og så har vi helt klart også en ambition om, at alle hjælper hinanden til gavn for vores kunder. CleanCare det er en god arbejdsplads, fordi vi har et godt hold her på lager, hvor der er højt humør hver dag. Og så synes jeg, at arbejdsopgaverne er meget varierede. Det gør, at det bliver en god dag. Rigtig god stemning, der er her, og man føler sig velkommen som elev. Så det har været en rigtig god førstehåndsindtryk, jeg har fået her. Nu sidder jeg både i kundeservice, og nogle gange sidder jeg også lidt i indkøb og køber varer ind. Og så har vi også fået det her nye IT-system, PIM, som jeg har fået lov til at være key user i. Altså en af dem, man skal henvende sig til, hvis man har et problem. At jeg har fået det ind i min elevuddannelse er virkelig fedt, fordi jeg føler, at det giver mig flere kompetencer. Jamen, CleanCare er rigtig gode til at være nærværende, både som kollegaer, som firma og i forhold til vores kunder. Og vi kan ret hurtigt løse nogle opgaver, fordi vi kender hinanden alle sammen. CleanCares medarbejdere er den vigtigste ressource, fordi det er dem, der gør forskellen over for vores kunder. Vi forsøger hver eneste dag, når vi går på arbejde, at have en relation med vores kunder helt i øjenhøjde. Når du har os, så har du en samarbejdspartner, som altid går den ekstra mil for at løse dine udfordringer.